har vi en frivillig om til bord nummer 7 her i første runde. Det er jo rigtig dejligt. En frisk frivillig dommer. Og vi kan sige, at det er hos Hejbo. Up. 1-0.
og 5-1 eller sådan noget. Er det? Ja. Wow. Jeg ved ikke, om det er noget, der er usikkert i fundamentet. Thank you.
Godt. Okay.